Der er mange stande. Der er nok mange. Og jeg skal... Der har ikke råd til det. Weil ich ja von det er heller ikke det bedste. Der sidder mange af dem der, som bare ikke. Jeg tror, jeg drikker 4 øl i mit liv. Hold da op, han er der gang i butikken, Janne. Det er ikke Janne. Nej, det var damen, det kan være. Ej, jeg tror, der skulle lige til København. Ja. De skulle til København og se en cykel. Det er mange ting, var Musse. For jeg vidste ikke, det var Janne, der har egne ting. Jo. Ja, det er ikke om far, ja, det er det. Så der hans far har det for, at de lige kan dele det. Ja, der er caféer også. Her kommer der også salg. Her kan du se. Her skal du se standen. Prøv at se der, hvor der kommer. Ja, man kan der må købe honning. Hvad du skulle have en honning? Nej, ikke net. Det er i hvert fald noget hjemme, der er honning. Det er min gamle. Ja, sådan. Ja. Det her. Ja. Ja. 20. Ej, du skal nok regne med 40. Ah, så lad være. Fordi det er ikke det der... Ja, Ole, ja. Det er jo ikke det der med landet med de ting. Jeg tænker også, at du sidder her kun og rykker mig selv meget. Nej. Du var med, så der sker mange ting her, hva'? Skal vi kigge på den her side? Op og så den anden side? Ja. Ja. Prøv lige se her. Der er mange ting her. Se, prøv at se. Sten, diamanter. Ja. Ja. Han har godt en sten. Ej, du kigger på de andre steder, og så ser man, hvad der er. Vil du give dem her? Hvad koster det? Ole, 35. Ja, det er ikke noget med eksem, som man ikke vil have. Jeg trykker bare siden af min mor. Ja, fordi vi skal have noget, og vi skal til den. Men jeg tror, at vi låner min mors den store, fordi så kan vi nemlig putte en masse drikkevarer i til turen. Ja. Fordi sådan en dag, ikke? Ja. Vi skal jo op og have den med en god størrelse. Ja. For de små der kan vi jo, hvis vi skal have lidt sodavand og vand med, ikke? Ja. Og Valentin. Hej Åse. Har det taget lang tid? Nej. Vi har ikke engang sat jer ind på Café Victoria. Ja. Bare skal ind i boghallen. Det ved jeg ikke, Dennis. Han tager mange mønter ud om der. Far, skal vi? Nå, det kan jeg. Husbrødet var heroppe sidste år. Ja. Der stod lige sammen med en og så bort. Nå, ja. I boghandlen, jo, vi skal nok komme ind. Vi kan jo gøre det nu. Så kigger vi lige også. Ja, jeg vil gerne se det her. Den her gang havde vi bud på firmaet. Skal det 20 kroner? Ja, per par, ja. Prøv at se de der arme.
Nej, det kan man ikke garantere, men det er vigtigt, at man kigger. Hej hej. Vi mødes også alle steder. Ej, skal jeg jo lige ned og se, når der sker noget, ikke? Ja. Hvad har du lavet varmen? Ja. Nej, og det er det, ikke? Det er godt. Ja, det er det, ikke? Det er jo for dig, at det er jo anden runde. Det der, det er den der flotte Mercedes der. 2. Jamen det der, mange af dem biler er fra Tyskland. Det er en dansk. Og den her, den er jo fra nyt. Den store amerikanske. Der er kun den der. Prøv lige at se en stor bil der. Ja, det er fordi mange af de der biler, de der tyske klubber, de kommer også til Danmark, og tyskerne har ikke bare de fede biler, fordi det er lettere at have bil dernede. Og en fin vogn, den her, den kom i 85-86. Flot. Ja, prøv at se den her udstød ud af siden. Den er bare 50 år. Det er en tysk fra Paris fra første idé. Men du giver mig ret, der er noget over de gamle biler. Det er ikke som det nye der, hvor det hele er plastik, og det skal være pakket ind. Overlægen. Det var samme størrelse. Ja. Ja, det er der, hvor jeg kommer også nogle gange. Lykkeposer, hvad er? Og hvad er lykke? Der er ikke nogen. Og hvad er lykke? Det er sådan noget, en pose, så kan man... Kan det være, at man får noget godt, eller det kan være, at man får noget, man ikke kan. Det ligner, at han sidder i en sofa. Jeg synes, han ser sej ud i den der. Han ligner sådan en rigtig fodboldplayer. Jeg så også, der var biler hernede på torvet. Prøv at se den lille Fiat, så nogen har bedst repareret, da han vågnede. Så havde han sådan en. Nej, man kan reparere den. Fiat 500. Det kan det bare. Jeg ved ikke, hvor meget skat. Men det var jo en bil af i Italien. Og det var fordi, den var lavet til at køre ned i de store byer i Italien. Den er Den var lille. Vores hus. Nej. Den er måske 40. Se, så brænder det med hovedet. Er der også den? Siger du? Er der også den? Men der er Dan. Hvad er det sådan? Står Der er stand derovre. Nå, det skal vi prøve at kigge med øjnene her. Hvad er det? Jeg holder en bold, så er der lidt engelsk. Og en helt gammel, det er en gammel Ford A, den underholder det. Og du kan få en gratis kort og en koldtask. Jeg ved ikke, det der skal Nej, det er godt nok ofte, at du altid skal... Du er i Oko. Prøv at se den der Volvo Stæk. Nu laver de Sverige. Hold det. Og det er tønder, der har en Den er flot. Hvad er det for? Er det Ferrari? det er en Corvette. Nå, De er på dansk plader. den er sgu lækkert. Ja. Ja. Det er sådan helt.
Det var dengang en motor, det var en motor. Ja. Det så har de ligesom så så den kofanger, der er mere blik i den kofanger end bare kofanger. Og den er helt gammel, den er jo fra 30 måske. Den er nok snart 100 år. Nå. Det er en af de første CD-producerede biler. Tændrøren til at starte med. Det er 100 år gammelt. Ja. And there is a collection of different cars in my small town called Tona. Man skal nok åbne sig.